Fej for den lede, den smager ikke godt det her. Ad. Jeg ved ikke om jeg smager godt, men det her, fy for søren da. Skal vi prøve at se, hvad der er herovre? Ja, vi prøver derovre. Skal vi se, 2. Der! Her er vi toren. Jeg er tykke fingrene. Wow. Okay. Det er jo Enologos whiteboard. Spændende. Skal vi se, hvad der er i toren herovre ved Quado? Skal vi gøre det? Skal vi jo lige... Så pakker vi lige tingene sammen igen. LBV 2019. Jamen, altså det bliver jo spændende det her. Hvid Reserve. Det er igen noget som korttidslæring. Det er baseret på hvide druer. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Og hvid port. God næste her. Jeg er noget, der har vundet ind her de sidste rigtig få år, vi har haft. Vi må sige, at jeg både uddannet kok og tjener, og da jeg startede i branchen, det hvide port, vi havde, det var sådan set bare noget billig slaveport, som man bare skulle have til de her substar isfester. Og at der kom portvin og Madeira og sherry rundt omkring. Nu, når vi får hvid port, så er det en virkelig høj kvalitet. Det er noget, der også har noget alder. Det er noget, som vi faktisk ser mere og mere på, også sammen med de madsammensætninger, vi bruger rundt omkring. Spændende. Sådan en lille smule orange, men på den måde lidt bitter appelsin. Det er faktisk okay. Jeg vil sige, at jeg har smagt rigtig meget hvid port, og jeg elsker hvid port. Især noget med noget andet på. Det her, det er ikke det vildeste, men jeg synes, at det er noget vildt at bruge, fordi vi kan bruge det til rigtig mange ting. LBV, Late Bottle Vintage. Skabt til mere salg i restauranterne rundt omkring. En portvin, der kan godt stå åben en 3 dage. En portvin, der holder sig frisk. En portvin, hvor at det ikke altid er nødvendigvis, at du har et depoter i, altså bundfald. Der er nogen, som ikke er filtreret. Når bundfaldet er i, så udvikler den sig. Når bundfaldet ikke er i, så udvikler den sig faktisk ikke. Og så er det jo simpelthen også igen et lidt billigere produkt for en vintersport, som er det bedste af det bedste og bliver deklareret i de superbedste år fra broderskabet i Porto. Men skal vi ikke bare smage og så se, hvordan sådan en fantastisk 2019 kan smage som en LBV? Lad os se, hvordan den er. Igen masser af kirsebær, solbær, boysenbær, bombe af bær. Fej for den lede, den smager ikke godt det her. Ad. Jeg ved ikke om jeg smager godt, men det her, fy for søren da. Ej, nej, det er skidt. Porto, du skal ikke drikke det. Puha, det er dårligt. Men det smager faktisk pisse godt. Er I sindssyg? Blødhed og en rundhed. Alle de her karakterer af den røde frugt. Kirsebær, boysenbær, rumbær,
fuldstændig pivren og blød. Altså, det er undskyld fandme et godt glas. Så jer derude, skål! Nyd jeres fantastiske dejlige mandag. Julen handler om positivitet, og vi skal være glade. Hjælp dem, der er i nød. Men det er jo svært, når vi står og nyder et rigtig godt glas portvin. Men der er nogen, der har det meget værre end os, og dem skal vi også give en tanke og hjælpe alt det, vi kan. Så alle de varmeste tanker til alle dem rundt omkring. Så jeg er hjemme i stuerne. Vil jeg kun sige skål. Vi ses igen i morgen. Ha' en fantastisk.